Jeg hedder Tina Dessler. Jeg er ansat som tandplejer her på klinikken og har været ansat siden 2005. Jeg er uddannet fra SKT København i 1999. Jeg arbejder hovedsageligt med paradentosebehandlinger, som vi hele tiden forbedrer med den nyeste teknologi. Siden 2000 har jeg arbejdet med laser og følger løbende kurser i ind- og udlandet. Vi arbejder også en del med akupunktur her på klinikken, som er det seneste tiltag og som jeg synes er meget spændende.